Lasse Demoen af My Install Radio. Og det her kunne være din reklame. Tak for din interesse for My Install Radio. Vi har gjort os umage med at give dig flere fordele i forhold til andre produkter på markedet. Her er fire fordele. Du styrer selv musikken og kan tilpasse den 100% til din butik. Du kan selv uploade dine egne reklamer nemt og hurtigt. Du kan selv speake dine budskaber eller få dem produceret i et professionelt studie. Prisen er væsentligt lavere, da du ikke skal betale for dyrt hardware og installation. Det er nemt og hurtigt at komme i gang. Så rigtig god fornøjelse med My Install Radio. My Install Radio.